Carmen. Hej Rubinsen. Du fylder ret meget på den her skærm, så jeg prøver at gå lidt væk fra dig. Ja, det er da også en rigtig god idé. Jeg rider lige over i den anden skov, så hvis du bliver der. Hvor er hun sød, hva'? Jeg skal have Carmen med. Hvad siger Carmen? Så man kan se det i hende. Hvad er Carmen er støttepædagog. Hun er fuldstændig urokkelig. Ja, fuldstændig. Der er ikke noget, der kan bringe hende ud af fatning. Nej. Næsten ikke. Ja, jeg kunne godt tænke mig, hvis du kunne gå lidt frem, Carmen. Så kunne vi lige få sådan en lille, måske sådan en lille, ja, sådan en lille en herfra. Carmen, kom så. Det er altså hende moster der. Er det skært? Ja, sådan. Det bliver en god film. Den er lidt rystet. Det er en rigtig dogmefilm. Det er godt. Yes. Så tror jeg, vi ser Over and Out. Det tror jeg også. Hej, hej. Hej, hej, Carmen.